Det nye monument, vi har valgt, det er Brandenburger Tor. Brandenburger Tor, det var bygget af Karl Gotthard Langhans mellem år 1789 og år 1791, og det med grækerne som forbilleder. Det er den eneste tilbageværende byport i Berlin, og den var oprindeligt bygget som et fredssymbol. Brandenburger Tor har siden år 1989 været et symbol for Tysklands deling, og efter dette et nationalt symbol for enhed. Den 26 meter høje port kendes som værende et symbol på det genforenede Tyskland i 1989, da muren mellem Øst- og Vestberlin faldt. Den blev så delvis bombarderet under 2. verdenskrig, og ved Berlinmurens fald kom nogle af de glade mennesker til at beskade statuen på toppen, som forestiller den romerske sejrsgudinde Victoria. Fredssymbolet er fra oplysningstiden, som var mellem ca. år 1720 og til lige knap 1800. Beskæftigede sig med rationalisme, fornuftsdyrkelse, det naturlige og det nyttige. Brandenburger Tor er et monument fra nyklassicismen, altså fra år 1750 til 1850 efter Kristus, hvor det gamle blev moderne igen. Det var altså her, at man huggede noget fra gammel tid og gjorde det til noget lidt mere moderne. Brandenburger Tors byggestil er inspireret af den klassiske græske arkitektur, og det er den doriske stil, hvilket vil sige, at det er simpelt og robust, dog gjort en smule moderne og benytter dermed den ioniske stil, i og med den har en base. Mange scener, eksempelvis friser, er inspireret af græsk mytologi. I toppen af søjlen er det typiske kapitel, som består af abakus og echinus. Ovenover kommer arkitravet, som i den doriske stil er enkel, og derover kommer den berømte frise, som er bestående af triglyfer og metoper med forskellige helte fra antikken. Derover kommer gejseren. De yderste søjler er en lille smule større end resten, og den er bygget i en nyklassicistisk stil, kombineret med propylæer, med slanke doriske søjler og med en romersk triumfvogn over Attikan. Vores monument for klassicismen, det er Vor Frue Kirke i København, som blev tegnet af C.F. Hansen. Kirken den er inspireret af græske templer og er bygget med en ny klassicistisk stil. Bertel Thorvaldsen står bag dekorationen af kirken. Kirken skulle oprindeligt have været bygget uden tårn og ville hermed have lignet et tempel endnu mere. Men københavnerne klagede til kongen, som befalede, at der skulle sættes et tårn på. Før lå der en anden kirke, men den blev brændt ned i 1807, og de byggede dermed Vor Frue Kirke. Og i år 1924 blev kirken altså udnævnt til Københavns Domkirke. Vor Frue Kirkes byggestil er den doriske stil. Den er altså uden nogen platform. Den har normale brede doriske søjler og 6 i alt. Kapitalet består af echinus og abakus, og ovenover kommer arkitraven, som er enkelt. Over den kommer den berømte doriske frise, som består af metoper og triglyfer uden nogen figurer. Tympanon, altså gavlfeltet, ligner umiddelbart en dorisk stil, men figurerne er ikke fra den græske oldtid, men fra den tid, hvor kristendommen var inde. Dermed ses den nyklassicistiske stil, da det er det gamle, som er gjort mere moderne. Som monument for romertiden har vi valgt Konstantinbuen, som er den største af de 3 triumfbue i Rom. Buen blev rejst til minde om Konstantin den store sejr over Maxentius ved den Milviske bro i 1312. Slaget ved broen bliver set på som kristendommens sejr over hedenskabet. Konstantinbuens søjler er korintiske med blade omkring echinus og abakus. Der er 3 buer, som man kan gå igennem, og den er udsmykket med reliefer fra andre steder i Rom, fordi romerne ikke mente, at de var gode til at bygge lige så storslået i det 4. århundrede. Buen er meget detaljeret, og der står skrift over den største bue. Den korintiske stil blev brugt til et alternativ til det ioniske stil af romerne. Vores monument fra det antikke Grækenland er Parthenon, som ligger på klippen Akropolis. Akropolis er oprindelig, men Parthenon den blev bygget af Perikles i år 447 f.Kr. Monumentet er bygget af grækerne til ære for Athene. Igennem tiderne er Parthenon blevet brændt ned, sat i stand og blevet ødelagt, lavet om til en kirke, blevet besat af Frankrig, blevet tyrkisk, blevet ødelagt igen, og til sidst kom briten Lord Elgin og fjernede skulpturerne for at bevare dem. Parthenons stil er den doriske stil, da søjlerne ikke har nogen base. Der er 8 frontsøjler, hvoraf 2 af dem er lidt større. Først kommer arkitraven, som er den doriske enkle arkitrav. Derover kommer frisen, som består af triglyfer og metoper. De 92 metoper viser kampe mellem forskellige grupper, guder og mennesker.
Tympanon kan i dag ikke ses, men man ved, at den viste kamp mellem Athene og Poseidon. Parthenon har inspireret mange bygninger i klassicismen, eksempelvis Vor Frue Kirke. Grækerne var de første, som begyndte at bygge, og var altså en stor inspiration for romerne, som blandt andet lavede triumfbuerne, som man kan se Brandenburger Tor også er inspireret af.